Velkommen til EU og DK. Et program, der tager pulsen på de ting, der sker i Europaparlamentet. EU kunne man sådan set godt samle lidt med et land, hvor der er kommuner og regioner og stat, et sted, hvor der tages beslutninger om alle mulige ting og sager. De fleste af disse berører mennesker, der bor i det pågældende område. I Danmark er det helt naturligt ting, at man kan henvende sig et sted for at klage. Så er der nogen, der behandler sagen, og så får man enten ret eller uret. Sådan er det også i EU. Her er også mulighed for at klage, og udvalget har et meget langt navn. Det hedder Europaparlamentets borgerklageudvalg, som er oversat til dansk. I Danmark har vi to personer siddet i dette udvalg, og Rikke Karlsson er den ene. Så de næste 25 minutter cirka skal handle om dette udvalg, og om nogle af de klager EU modtager, og som end også fra Danmark. Velkommen til Rikke Karlsson, som er medlem af Europaparlamentet som uafhængig i dag. Ja, tak. Velkommen til. Tak. Øh, uafhængig i dag, det er jo sådan lidt et valg, du har gjort på et tidspunkt. Ja. Dengang vi havde valgt til Europaparlamentet, der blev du valgt for øh, Dansk Folkeparti. Det er rigtigt. Æh, hvorfor valgte du at øh, holde op med at repræsentere Dansk Folkeparti? Jo, men øh, det gjorde jeg jo, fordi vi øh, i oktober øh, sidste år, da jeg valgte at forlade Dansk Folkeparti, havde en, en diskussion øh, internt i partiet øh, mellem min tidligere gruppeformand og mig omkring nogle øh, regnskaber i de her fonde, meld og felt, øh, som jeg meget gerne ville have øh, indsigt i, og, og, og det kunne jeg ikke få. Og, og så længe jeg øh, skulle tage ansvar for noget, som jeg ligesom ikke havde mulighed for at, at se, hvad var, øh, ja, så valgte jeg at, at forlade partiet. Man kan jo godt sige, at det er jo meget fornuftigt, hvis der er noget, man ikke kan stå inden for, så må man tænke sig om og så gør det, man selv finder bedst. Så, så det... Det, kan man, det kan man sige. Altså, man kan sige jeg, jeg kan jo heller ikke vide, om jeg kunne stå inden for det. Fordi når man ingenting kan se, jamen, så, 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 så giver det jo sig selv. Ja. Hvordan er det så, når nu man vælger at melde sig ud af et parti hernede og så går rundt som uafhængig. Hvad sker der så? Altså, hvordan, hvordan opfatter parlamentet eller kollegaerne egentlig det? Nu taler jeg ikke så meget om dem fra for Dansk Folkeparti, men resten af parlamentet. Men jeg synes, at, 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 at der har været utrolig meget uh, hjælp at hente, og jeg har jo stadigvæk de samme uh, andre uh, uh, 12 kollegaer, som, som jeg jo stadigvæk har. De er jo stadigvæk mine kolleger mm -hmm. hernede mm -hmm. i, i Europaparlamentet, uh, og der der, der der er alt muligt uh, hjælp at hente og, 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 og og forskellige gode råd til, hvad jeg kan gøre i sådan en situation. Parlamentet stiller også op med en masse information om, hvad man kan gøre i sådan en situation, og så må jeg sige, at ud over det, med lige at få flyttet sit kontor, jamen så har det faktisk gået øh, ganske stille og roligt. Jeg sidder stadigvæk i de samme øh, kommenterer. Jeg er jo blevet i, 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 øh, i ESDR's gruppe, den engelske gruppe. Og derfor så kan man sige, at der ikke er så mange forandringer i forhold til mit parlamentariske virke, efter jeg forlod Dansk Folkeparti. Fordi for det er jo sådan hernede, at man er med i en eller anden parlamentarisk gruppe, som er på tværs af alle lande. Ja. Og det er inden for de grupper, man bliver valgt til at sælge, sidde i de udvalg, man sidder i, ikke? Jo, altså, jeg, jeg tror, at hvis nu jeg havde valgt at sådan helt træde ud af Dansk Folkeparti, og helt, øh, det kunne jo også have været sådan, at den engelske gruppe ønskede, at jeg skulle forlade gruppen. Mm. Øh, det, det, det var så ikke tilfældet. Men, men så kan man sige, at, at så, så er der jo nogle, nogle forskellige øh, valg, man kan sige, at i det øjeblik, jeg engang er blevet udpeget til en, et ah. udvalg, ja, så sidder jeg der i de næste... I hvert fald to og et halvt år. Jeg tror nok, der er et skift midt i perioden. Og det vil sige, at det er der jo så igen til, til jul. Ja, lige om lidt. Ja. Godt. Men du føler dig stadigvæk godt hjemme og bliver behandlet ordentligt? Og sådan det gør noget. jeg. Det er jo dejligt. Det har jeg altid følt. Ja. Ja. Øhm, hvem er Rikke Karlsson så egentlig, når hun ikke laver politik? Se, jeg prøver jo at være Rikke Karlsson hele tiden. <laughs> <laughs> og og det, det, det gør jeg faktisk en, en død ud af. Jeg, jeg, jeg tror... At jeg, jeg har jo været i politik i, i 15 år, og jeg tror, at jeg allerede i begyndelsen af min karriere, i, i min politiske karriere, øh, synes, at det var lidt svært for mig egentlig at identificere mig med øh, en, en typisk politiker. Jeg er ikke, jeg er ikke sådan særlig. Altså, jeg, man kan sige, at det, det er måske ikke særlig øh, godt at sige om sig selv, men, men jeg tror faktisk ikke altid, at jeg er sådan en. en, en en særlig god holdspiller. Altså, jeg, jeg har altid været, været sådan, øh, optaget af, hva, hvad det var, jeg synes, var det rigtige at gøre, og så, og så lade mig lede ud af det. Øhm, så, så man kan sige, at, øh, at jeg prøver hele tiden på at være det samme menneske, Rikke Karlsson, både når jeg er på arbejde hernede og er politiker, og når jeg er derhjemme. Altså, det, det, det gør jeg faktisk meget ud af at være, øh, fordi jeg synes, at det har det, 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 det i hvert fald været svært for mig. Og, og så den skulle påtage mig en rolle øh, omkring noget, jeg ikke er. Det har jeg svært ved. Jeg er nødt til lige at stille det her spørgsmål, fordi politik handler jo rigtig meget om udfordringer og diskussioner og give og tage, og virkelig være lidt en holdspiller og du siger selv, at du ikke lige er en holdspiller. Mm. Hvordan, hvordan, hvordan fungerer det så i virkeligheden? Men det har fungeret udmærket for mig. Altså, man kan, sige, det, ja, man kan sige, hvis man spiller et politisk spil, og nu skal det ikke høres som om, at jeg er ude og pege fingre af, af, af andres måde at være politiker Vindigt? på. Jeg bliver bare nødt til at finde min måde at være politiker på. Og jeg har ikke været et, en, en politiker, som har gået efter hverken at, at få udvalgsformandsposter, eller jeg har ikke gået og haft ministerdrømme. Jeg har, jeg har været optaget af sådan de mandater, jeg har valgt ind på, og jeg har været meget optaget af personsager. Og sociale sager. Mm. Jeg har også en baggrund som, som socialpædagog og, og terapeut. Jeg har arbejdet inden for de her områder. Det er det, der har drevet mig. Øh, og, det, og jeg kunne egentlig måske, når jeg tænker over det, lige så godt kunne, kunne jeg have måske landet et andet sted. Øh, jeg, har op, jeg har arbejdet med, med sociale sager øh, hele mit liv næsten. Mm. Øh, og, og det gør jeg stadigvæk. Så, så, så der er ikke så stor forskel øh, på, hvad det er, jeg gør. Godt nok. Øhm... Du sidder primært i to udvalg. Ja. Det ene det er miljø, folkesundhed og fødevaresikkerhed. Ja, og det er så nyt, at jeg havde, var til mit første møde øh, i Envi, som det hedder, øh, udvalget ja. i, øh, i, i, i mandags. Øh, så, så det er simpelthen så nyt, som det overhovedet kan være. Jeg, er faktisk, øh, jeg har faktisk byttet udvalg. Jeg, jeg har siddet i kulturudvalget, ja. men har altså byttet over til, til Envi. Øh, øh, og, og det, det, det glæder jeg mig også, og det forventer jeg mig også meget af, altså, det, det er også meget øh, sundhedspolitik ja. og, og miljø, som jo også har optaget mig. Jeg har været sundhedspolitiker, arbejdet øh, øh, der også i en, i en, i en del år, så, så der er rigtig mange interesseområder der, som, som jeg synes, jeg måske også bedre kan bruge øh, det menneske, jeg er. Øh. Jamen, så vil jeg ikke stille det næste spørgsmål, men bare for det var sådan set det er to store områder, du sidder på, hvorfor ikke kan bedst lige at arbejde i. Men det giver så ikke rigtig nogen mening endnu, kan man vel godt sige, ikke? For du har dårligt prøvet det andet hernede. No, men altså, jeg tror noget af det, jeg øh, synes, at jeg øh, har prøvet he hele vejen igennem, det er at sige. Jamen har, har jeg en mulighed for som, som parlamentariker at være over alt mm. hernede i det her parlament. Og det bliver jeg nødt til at sige, at det, det kan jeg ikke på, på ingen måde. Altså, jeg har ingen mulighed for at vide noget om alt, hvad vi beskæftiger os med inden for EU. Men jeg kan gøre mig øh, nogle overvejelser over, hvor det er, jeg synes, jeg kan byde ind med noget, og hvor min viden måske kan, kan, kan gøre sig gældende på en positiv måde. Og, og det er jo så det, jeg prøver. Jeg prøver ligesom at koncentrere mig om de felter, hvor jeg synes, at jeg kan byde ind med noget, og hvor jeg mm. har en viden og hvor at, øh, at det giver mening, at jeg øh, kaster det meste af mit lys øh, øh, på det. Og det er så blandt andet øh, borger, øh, borgerklager, og, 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 og også i, i virkeligheden øh, sundhedsområdet. I sundhedsområdet ligger der jo også øh, psykiatri og forskellige andre forhold, så det er meget menneskelige forhold, jeg er optaget af. Og når jeg har valgt helt specifikt, og det var noget af mit første valg, det gik på, at jeg gerne ville øh, have en plads i borgerklageudvalget, det var ikke så svært, fordi det er faktisk ikke et, et særligt eftertragt. Øh, udvalg. Det er ikke så præcis fyldt at, øh, at beskæftige sig med borgere, øh, fordi at EU er på en eller anden måde så stort. Og det er altid på de store linjer, at, at vi ofte også hører øh, omkring problemstillinger øh, i Europa. Men, men jeg har altså den indfaldsvinkel til det, at jeg synes, at det er højst øh, meget, meget, meget væsentligt at måske tage nogle enkelte borgers øh, verden og sager og problemstillinger i hele den her sammenhæng, og så måske kaste, kaste lys på det. Fordi det giver faktisk rigtig god mening. Jeg har jo siddet og har en baggrund både som, som regionspolitiker og som byrådspolitiker. Og i Rebel Kommune, der må jeg sige, at, at da jeg kom ind der som, som, som politiker og, og byrådsmedlem, der var min oplevelse, at, at man gjorde sit, sit yderste øh, rundt omkring i de danske kommuner, og, og at jeg havde et, et forhold som borger til den del af, af, af samfundet, at, at der, der levede man op til, til lån, og man gjorde det, der skulle, og, og, og folk fik det, de havde krav på. Men, men der må jeg jo så bare sige, at, at det desværre viste sig at være helt, helt anderledes. Fat med de danske kommuner, at der var alt alt for mange fejl. Og jeg synes også, at det, der var øh, overraskende for mig, det var, at jeg kom ny, ny, ind som nyt medlem i det her byråd, og samtidig med, der arbejdede jeg på det tidspunkt som, som lærer øh, på, på en, en folkeskole. Og indimellem så, så oplevede jeg, at der var nogle af mine kolleger, der sagde, du, hvad er det for noget, I sidder og beslutter deroppe i, i det der byråd? Og, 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 og så. Øh, bliver jeg pludselig klar over, at, at der foregik rigtig mange ting, som vi slet ikke blev, blev informeret om. Mm. Øh, og jeg havde nok måske den der oplevelse af, at når man så kom ind som politiker, ja, så var der altså, så var det altså her, hvor man kunne have det sådan fulde overblik og, og, og virkelig kunne påvirke tingene. Men der er jo rigtig meget af, af det, der sker rundt omkring i de danske kommuner, som er båret af, af, af embedsmænd øh, mm. og embedsværket, og jo mere man ligesom, øh, lægger det over til øh, embedsværket øh, og, og træffer beslutninger, jo mere øh, famler man sig jo frem i blinde. Og det, det jeg oplevede på daværende tidspunkt var øh, nogle borgere, som ofte henvendte sig til mig, fordi jeg havde en socialpædagogisk baggrund, fordi jeg på en eller anden måde også stadig allerede havde nogle kontakter i miljøet på institutionerne og på sociale arbejder ude, ude på gaderne osv. Så videre, og så videre, som, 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 kom med nogle, nogle påstande om, at de ikke øh, fik det, de havde krav på. Øh, og, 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 man kan sige, at i første omgang, når man går til sine kolleger og siger det, så siger de, at man sende dem videre over til, til forvaltningsordner, de det men på et eller andet tidspunkt, så bliver man nødt til ligesom at sige, jamen nu er de her klager kommet så mange gange, at jeg synes, at jeg bliver nødsaget til at undersøge det selv. Og, og, og det gjorde, at, at jeg, jeg synes, at det var meget, meget rystende at finde ud af, hvor mange fejl og hvor voldsomme øh, konsekvenser det havde, det fik for for borger. Det var jo det var jo en meget meget stor sag øh, omkring øh, rebelsagen øh, mm. Mm. Øh, om, omkring den her en incest mod mod 10 børn. Og det jeg jeg, jeg, jeg stussede over dengang, var at, at da jeg så ligesom kom ned i i sagerne og bad om, om sagsindsigt. Og det, det var på en eller anden måde også en stor provokation imod en forvaltning, fordi udgangspunktet skulle jo gerne være, at vi havde tillid til hinanden. Men på et eller andet tidspunkt, fordi der ikke øh, var overensstemmelse mellem de historier, jeg fik fra borgerne, og de forklaringer, jeg fik fra forvaltningen, så følte jeg, at jeg blev nødt til at, at begynde at undersøge det her til bunds. Og, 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 og man kan sige lige i, i, i historien, som, som er mest kendt omkring øh, rabel altså der har vi jo 54 underretninger, mm. som bliver sendt til kommunen, uden at man reagerer på det. Øhm, og, og, og man kan sige, at det, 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 det er jo forfærdeligt, og, og der er sikkert ikke nogen, der har gjort noget i ond mening. Men efterfølgende så, så viser alle undersøgelser også, at der var ufattelig mange fejl, altså helt op til 86 procent af fejl i børnesager i Rebel Kommune, og, og, og det var jo et tal, som, som på en eller anden måde øh, var forfærdeligt og måtte konstatere. Øhm, og, øh, og man kan sige, at der er ikke er nogen i dag, der, der andet end erkender, at, at, at det var et enormt svigt, man, man bød den her familie. Sidenhen er der, er der kommet utrolig utallige øh, sager på mit bord, og i det øjeblik, at jeg så fik sæde her i borgerklædeudvalget, mm. så åbnede der sig jo en, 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 et billede af uh, utallige børnesager rundt omkring i hele Europa, og også et meget, meget stort antal af børnesager, altså med de samme problemstillinger, som jeg har mødt uh, i min tid uh, som uh, kommunalbestyrelsesmedlem. Men, så er, og det, men nu kan man godt høre, hvor hen din engagement ligger. Man kan virkelig brænde for det, da du taler rigtig passioneret, for får bruge sådan et ord. Og det er også dejligt og varmt om det. Så kommer så i det her Europaparlamentets borgerklageudvalg, eller udvalg for ja. andragende, ja. som det hedder, direkte oversat fra, fra fransk. Ja. Øhm, I sidder rigtig mange af det udvalg, har jeg set. Ja. Øh, hvor mange sager kommer der så ind i sådan et udvalg, af gangen, eller om måneden, eller om året? Eller hvor mange sager behandler I egentlig? Altså, vi, vi, vi behandler en, en, en meget stor del. Øh og der er jo lang ventetid, det bliver jeg nødt til at sige. Altså, det er jo sådan, at, at, at nu en af de seneste sager, øh, som i øvrigt lige er afsluttet, var den her øh, Ringsted-sag øh, med en familie, som fik frataget deres børn i, i, i fire år ved øh, en fejl. Øh, og, og, og nu har fået deres børn øh, øh, tilbage i, i igen. Og de har jo indsendt deres sag. Altså, den, den har jo været to år om at komme, komme frem til mit, til mit bord. Mm. Men det, jeg synes, der, der er. Øh, for, fordi man kan sige, ud over. Øh, Børnesager, så er der jo også alle mulige andre mm. miljøsager. Altså, mm. vi, vi, vi behandler jo alle, og man kan sige, at det jeg har mest fokus på, har været sociale sager og ah. børnesager. Øh, og der danner sig altså også et billede af nogle af de samme problemstillinger ud over hele Europa. Det er klart, at, at som, som, som valg for Danmark, der, der har jeg meget fokus på, på, på de danske sager. Mm. Øh, lige nu er der et øh, stort antal øh, sager omkring det, der hedder forced adoption, altså tvangs. Bortadoptionssager, som tegner sig som et, synes jeg, ret uhyggeligt billede ud over hele Europa. Man har jo lige lempet for reglerne på det her område i Danmark, mm. hvor man skal gøre det nemmere at bortadoptere børn. Og, og det kan man sige, det, der, der, der er altså nogle voldsomme problemstillinger rundt om, omkring, som gør, at man er, man er for hurtig ude. Man er for hurtig ude at vurdere og fratage øh, børn af retten til at og, og kende deres øh, biologiske forældre. Men der skal vi lige en gang, forskellen er, at det, det er forældrene, der vælger at bortadoptere deres barn. Nej. Det er omvendt. Det er altså den kommunale instans, der går sin... ind og, det fjer og svang, børnene fjerner og det... dem ja, og det... adopterer barnet til en anden familie. Og det vil sige, at, at så bliver man jo fuldstændig umyndiggjort som forældre og har altså ikke muligheden for at og, og, man kan sige, skabe nogle bedre forhold, så barnet kan komme tilbage øh, til forældrene igen. Men, men det er jo reglerne i de lokale lande lidt, der, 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 der siger, hvordan er det, øh, det offentlige skal vurdere om et barn skal fjernes eller ej. Der ved jeg i hvert fald i Danmark, at der er også hvad skal man sige, politikere ind over, når sådan nogle sager bliver behandlet. Hvordan er klagegangen så i virkeligheden? Skal man ikke klage sit ja. eget land først? Altså man, kan, man kan sige, jo, altså det, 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 kan man. Altså alle kan jo sende deres klage ned, hvis de føler, at de har noget at klage over. Hmm. Øh, og typisk er de, de, sager, jeg går ind og ser på, hvor man har, ligesom har prøvet alle instanser og alle øh, øh, klageinstanser, inden at man går så vidt, at man man sender det til en menneskerettighedsdomstol eller ned til os. Og, og, og det, man kan sige med vores udvalg, er jo, at når det handler om det sociale område, så er det jo medlemsstaterne selv, der. Der, der skal bestemme det her. Okay. Men omvendt, så, så, så har vi en, en, en stor interesse i stadigvæk at se på de her sager, og måske kunne gå tilbage til, til vores lande eller, eller det pågældende øh, parlament og sige, vi, hør her, der, der er noget, der tyder på, at, at man begår fejl i de her sager her. Jeg synes, vi skal se øh, på de her forhold igen. Om der er ingen tvivl om, at det er rart nok at have et nyt sted at klage. Ja. Hvordan opfatter du, at dem, der har når igennem, eller har tager sig energi og mod til at klage til EU-systemet og det her borgerklageudvalg. Er det så, hvad, hvad er det for en type mennesker i virkeligheden? Det er, jo, jamen det er jo i virkeligheden tit de meget ressourcestærke, kan man sige, som, som har orden på deres ting og som, som er i stand til at samle energi og overskud midt i, at man måske har fået fjernet øh, sine børn til at dokumentere Hele sagens forløb til at sende det ned, til at, at sørge for, at alt er, er i orden. Fordi hvis ikke man har det, så er det meget meget svært i det hele taget ja. at få, få sin sag bragt igennem. Øh, og, og samtidig med, så, så, så synes jeg også, at der åbner sig jo nogle diskussioner om, hvordan man, man i det hele taget behandler de her sager. Fordi Europa er jo meget forskellig. Mm. Og i Danmark har vi jo netop, som du siger, et, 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 et børne- og ungeudvalg, som sidder og, og behandler de her sager og vurderer, om et barn skal, skal tvangsfjernes, eller frivilligt anbringes, eller eller hvad det er, der skal, for, for, Altså de der tvangsforanstaltninger, mm. de, bliver, de bliver foretaget i kommunalbestyrelserne nu efter barnets reform med, med to børnesafkyndige to øh, politikere, mm. en dommer ja. øhm, og, øh, og, og så en socialrådgiver, som sidder til stede. Men omvendt så kan man sige, at, at i de her sager, fordi at, at jeg vil gerne komme med et eksempel, fordi man kan sige, at i, i Rebilsagen, hvor vi altså ser 54 underretninger, mm. hvor hvis man læste de underretninger kunne se, at pædagoger, lærere, indikerede igen og igen, at, at de var enormt bange for, at det her det var tale om, om seksuelle overgreb. Øh, som, som, og det talte sit tydelige sprog, at at man skulle gå ind og blive meget, meget bekymret i forhold til de her skrivelser. Og så kunne man tage øh, familien Andreasens sag fra Ringsted, hvor at de på tilsyneladende intet grundlag fjerner deres to børn, og de er så fjernet fra hjemmet i, i fire år ved en fejl. Så man kan sige, at Indimellem øh, synes jeg, at jeg vurderer det sådan i, rundt omkring i kommunerne, at, øh, at der tit sidder en enkelt socialrådgiver, som måske på mange måder også er under et pres mm. i forhold til rigtig mange børnesager. De går ind og laver en vurdering. Og, og, og derefter, så, så kan man sige, så bliver det, det er jo meget de beskrivelser, den enkelte socialrådgiver eller, eller forvaltning øh, kommer med. I, hvis man tager i England, øh, så vil man jo helt sikkert... Øh, kun træffe de her øh, afgørelser i en en rigtig ret, hvor man sådan ligesom får, får altså man kan sige, kommunerne skal jo ikke ind øh, og, og hvad skal man sige kunne bevise noget før de går ind og træffer en afgørelse. Det er jo nok for dem at bekymre sig. Og indimellem synes jeg, at det kan være meget meget svært øh, mellem forældre eller i sådan nogle sager at finde øh, dokumentation, øh, som som kan sikre os, at vi også foretager os de rigtige handlinger. Når det handler om mennesker, ja. så er det jo altid, eller ret tit i hvert fald, et, et meget stort vurderingsspørgsmål. Og nu ved jeg ikke, hvis man skal sammenligne Danmark og England lige her, så vil jeg sige, jeg vil ikke, altså jeg vil ikke synes, det var rart, at alt skulle en domstol og skulle kunne bevises, fordi der må der være nogen, som så ikke bliver fjernet, som alligevel bliver ja. dømt. Men den sag for Ringsted er selvfølgelig enormt ulykkelig. Men, men jeg bliver nødt til at sige, at, at øh, det, det er jo også min holdning, at man i alle tilfælde skal forsøge, altså man, man må ikke få lov til at begå fejl, fordi man kan sige, at det er lige så ulykkeligt, at ti at, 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 at børn sidder og bliver ved med at, at skulle besøge deres far, når man efterfølgende må konstatere, at der er foregået frygtelige ting. Mm. Omvendt er det jo også fuldstændig forfærdeligt for, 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 for børn, der bliver fjernet unødigt fra deres forældre og holdt, holdt væk måske i fire år. Altså det, det får også nogle voldsomme konsekvenser. Og det vi gerne skulle nå frem til, det var jo på en eller anden måde at sørge for at vi fik fandt nogle metoder og vi, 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 vi kunne stå på et grundlag så vi kunne føle os mere sikre fordi hvis hvis den, den er så høj som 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 jeg i virkeligheden vurderer den til at være så bliver vi nødt til alle sammen at spørge os selv om hvad er det, hvordan er det nu vi gør det her bedre hvor hvor er, hvor er det nu at, at det her det går galt Altså jeg må også sige, at, at hvis jeg ser på det, det, det gamle system i kommunerne, hvor de gamle socialrådgivere øh, tog hjem på besøg i familien, fik, fik måske lov til at vurdere, hvad er det for et hjem, jeg kommer ind i? Hvordan ser børnene ud til at have det? Det kan da godt være, at de er lidt beskidte, men de har det måske meget godt her. Øh, og, så, og så de her besøg på en, en forvaltning, hvor at det hele er det, det klappet ned i, i små kasser, hvor man skal mm. sørge for at krydse alting af. Øh, det, det gør måske, synes jeg, at man indimellem øh, får, får, får sværere ved at og, og, og vurdere de her sager, og at man på forhånd, netop også på grund af en forfærdelig sag som Rebelsagen, mm. Mm. har den, så den konsekvens, at man er ude og fjerne øh, børn øh, for hurtigt. Øh, fordi man kan sige, at der er så mange forskellige øh, tiltag. Øh, så man tør, øh, man man tør ikke gør. lade være der? Man tør ikke lade ej, være, ej, og, og det, det er jo også et problem. Altså man kan sige, det, og, og, og ved at sidde i det her borgerklædeudvalg, der ser vi altså et mønster. Mm. Æh, der, der er ikke Nok er vi forskellige i de europæiske lande, <laughs> men, men, men det er jo okay. stadigvæk sådan, at... at øh, at mennesker får børn, og de bliver skilt, og de, de, de ryger ud i nogle problemstillinger. Og omvendt kan man også sige, at, at selvom om, om, hele det sociale område og børneområdet i virkeligheden er noget, der er lagt ud til landene imellem, mm. så har vi også rigtig mange øh, historier, hvor, at, fordi det er jo sådan, at når vi, når vi har et åbent Europa, så rejser man jo landene imellem, og nogle gange så mødes folk fra to forskellige medlemslande og bliver forelsket, og så får de også mange gange børn og indimellem så vælger de at skilles igen. Og der har vi altså også en række sager, hvor at, at far kommer fra Tyskland og mor kommer fra Danmark. Og, og der synes jeg også, at man kan se en, en tendens til, at, at, at de her sager, ud fra hvor retsmødet bliver holdt, altså bliver bliver øh, dømt ud til fordel for, for, for den. Øh, men forældre, der bor i medlemslandet. Men det har jo også meget at gøre, ja, og det bliver endnu større problem her ja. lige om lidt, når ja. nu Danmark ikke er med i, i, i det, det restlige samarbejde, øh, desværre. Ja. Øhm. Men hvis så får I så sagerne der, at når vi sidder, hvor mange sidder I det udvalg? Ja, 56? eller? Det Ja, nok. Det er ja, rigtig det. mange. Ja, det. Jeg så og bladet. Jo, det er det. Altså, det. det er jo rigtig mange, og jeg tror da, at, at der er en meget stor forskel på hvordan vi, vi hvad tilgangen er til det. Altså, jeg, jeg sidder typisk og ser på, på, de, på de danske sager og børnesager. Øhm. Jeg, sidder også, jeg er også øh, udpeget til at sidde i det, der hedder øh, Child Welfare øh, mm. Group. Man har altså lavet et lille underudvalg mm. i, i Petition, mm. som udelukkende sidder og arbejder med børnesager, okay. hvor vi ligesom mm. ser på, på de her forskellige problemstillinger landene imellem. Mm. Men, men, men altså typisk det jeg gør er at at, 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 at kigge, kigge de danske sager igennem og henvende mig til, til de folk der har sendt deres sager hernede og indimellem så henvender de sig også til mig. Jeg får rigtig mange henvendelser mm. fra Danmark mm. også fra folk som som ikke allerede har Sendt deres, deres sag herned, men som, men som godt lige vil, vil forhøre sig. Ja. Og så prøver vi at gå i dybden med det. Og det, og det er altså ikke bare sådan, at jeg læser sådan en, et referat af deres sag. Så, så, så går vi ned og læser hele sagen, mm -hmm. og, og forsøger at, at vurdere, hvad der er oppe og ned. Og hvad gør I så? Så går I fælles i udvalget, og så fremlægger I sagen, og så kommer. I med et forslag til en udtalelse? Altså, det de foregår lidt på den måde, at, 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 at når en, en klage kommer ind til til parlamentet, så vurderer man, hvorvidt at den er egnet til behandling mm. i udvalget eller ej. Men uanset hvad, så vil, vil sagen gå igennem udvalget, så er det politikerne, der er med til at beslutte. Så, så det kan godt være, at, at, at parlamentet siger, at det er uden for vores øh, virkeområde, men alligevel så, så beslutter vi at vi gerne vil holde sagen åben, fordi vi synes, at der er problemstillinger, som på en eller anden måde har en forbindelse til det europæiske samarbejde. Og så henter så giver besked tilbage til pågældende klager og måske også medlemslandene ja. eller, eller måske kan vi også øh, træffe en beslutning i udvalget om øh, i fællesskab og, og henvende os til en, en, et medlemsland og sige, vi har haft den, sådan en række sager her, eller vi har en sag her, hvor vi undrer os meget over med mm. vores jurister her, når de ser på dig i forhold til jeres lovgivning, hvorfor den, hvorfor den er endt her, hvorfor man ikke har... Man, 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 kan høre, man at du er meget passioneret på det område, ja. og for de små i, i tilværelsen for et godt og god start på livet. Tiden er desværre gået. Uh, ikke mere om borgerklager i den her omgang, men må ikke vi vender tilbage til den anden gang her på kanalen. Tak til Rikke Karlsson, som er medlem af uh, Europarlamentet og som er uafhængig, og til seerne. Tak for nu, og pas godt på jer selv.